Velkommen til en tur rundt med Holm i Uddon-Tarni-området. Bent og mig have en fantastisk dag ude i Nongvorsor, hvor Bent han bor ved at bygge sit nye hus sammen med sin familie. Tak fordi du kiggede med. Det var rigtig hyggeligt. Skulle du være interesseret i at få lavet dronevideo i det område, du bor, der hvor du har hus, der hvor du har familie, så kontakt mig på min messenger, så finder vi ud af at lave en dronevideo til en ordentlig, fornuftig pris i dit område.